For at blive optaget på DTU's bestyrelsesuddannelse, så skal man først og fremmest deltage i et interview, hvor man bliver screenet på, har man det rigtige mindset, og har man relevante kompetencer. Men først og fremmest så handler det om, at man skal være et generøst menneske, der er nysgerrig på at lære mere om sig selv, og som gerne vil bidrage til det, man går ind i. Jamen, den yngste, vi har haft igennem, er 25 år, den ældste er 72, og så gennemsnitsalderen er 47,9. Så det vil sige, at vi har en stor variation af de mennesker, der deltager. En tredjedel af dem, der er her, de har allerede bestyrelsesposter. Resten er ved at få den første bestyrelsespost. 40% er kvinder, og 60% er mænd. Og så en fjerdedel har en international baggrund. Så det gør, at vi har et meget diverst klasserum.